Hej venner! Mit navn er Albert. I dag skal vi ud på en spændende rejse gennem alfabetskoven. Her møder vi dyr og ting, som begynder med hver bogstav i alfabetet, fra A til Å. Så tag din fantasirygsæk på, og lad os gå på opdagelse sammen. Og gæt hvad? I kan synge med. Der er en sjov sang for hvert bogstav. Klar, parat. Nu går vi. Der svinger i træ. Han griner og siger, vil du lege med mig? Ja, B er for bjørn, der sover så sødt. Han drømmer om honning og siger godnat blødt. C er for cykel, som står midt på vej. Skal vi cykle lidt sammen, spørger Albert med leg. D er for dådyr med pletter på ryg. Den hopper i skoen og vinker så tryg. Men nød i sin hånd, den klatrer i træer og hopper i land. F er for fisk, der bor i en sø. Den svømmer så hurtigt og siger, du kan ikke nå. Ø er for gravling, der bor i et hul. Han graver og snuser og finder lidt skjul. H er for hare, der løber så stærkt. Den siger, se mig, jeg er supermærk. I er for is, så kold og så rar. Albert slikker og siger, min yndlingssmag klar. J er for jordbær, rødt, sødt og småt. Albert spiser og siger, det smager godt. K er for krage, der siger krak krak. Den flyver i luften og siger alt haha. Mem er for løv, der falder så let. Det danser i vinden, hvor er det nu sødt. Mem er for mus, så lille og grå. Den gemmer sig hurtigt og siger, hej hej, sjovt at nå. Mem er for natsværm og vinger så fin. Den flyver om natten og glimter i skin. O er for otter, der leger i vand. Den ruller og griner og svømmer i sand. P er for pinsvin med pigge så små. Det ruller sig sammen og siger, nu må du gå. Q er for quinoa, en sjov lille korn. Albert smager og siger, det smager ret godt i form. O er for ro, så snu og så kvik. Den smiler og siger, skal vi lege lidt trick? S er for snegl, der går meget langsomt, men den bærer sit hus. Det er faktisk ret smart. T er for træ, så højt og så grønt. Albert krammer det, du er skoens prins, bestemt. U er for ugle, der siger huhu. Den kigger om natten og siger dig nu. V er for vand, der risler så fint. Det løber i åen og gør alt rent og rent. Væv er for vaffel med sukker og smør. Albert spiser og siger, mere tak, det er sjovt, siger. X er for xylofon, lavet af træ. Den spiller små lyde i ding dong du der. Y er for yver, på kogens store mave. Der kommer god mælk, det er noget vi vil have. Z er for zebra, med striber så fine. Den danser og siger, se, jeg er en af dine. E er for assel, der siger ja. Den går stille frem og smiler med jer. Ø er for øren, der flyver så højt. Den kigger på jorden, sikke en flot drøjt. Å er for å, hvor fiskene bor. Albert vinker og siger, tak for i dag, min bror. Wow, hvor var det sjovt at lære alfabetet sammen med jer. I var fantastiske til at synge og gætte. Godt gået. Hvilket dyr kunne du bedst lide? Fortæl det til dine venner eller dine forældre. I næste episode skal vi lære om farver og finde regnbuens skatte i regnskoven. Vi ses snart igen. Farvel og husk at være nysgerrig.